Fordi så er som AI jo. Kom nu, Bazzi! Nå. Altså, jeg tror godt, jeg kan klare mig solo. Jeg har også teleport på, så jeg kan komme hurtigt tilbage. Sygt nok. Nå, ej, minions. Bare genstart. Okay, don't he. Så mediterer han. Ej, en klap, hat, spade. Ja, jeg er epic med mit town, bitches. Lock camera, bitches. Locked. Camera locked. Kom der. Er nogen? Åh, oh, minions. Okay, jeg spiller med locked, indtil han kommer tilbage. Hvad fa... Åh, oh, fuck dig i din fucking alpha strike, mand. Nej, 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 au. Meget gerne kom tilbage. Fucking hamommer. Ah, oh, lock camera. Oh, jeg var tæt på at få dobbelt. Af, kør en AP. Ja, han gør den kraftede med mongol, mand. Er de stadig i gang med det? Nå, du er fucked, boss. Eller? Chen! O.P! Hvor fanden gik du tilbage? Emel og Lis. En eller anden, der tog nettet. Det var det, du ville sige, eller hvad? Gå ind og dræb hende. Yeah. Det er da dejligt at vide. Det er da dejligt at vide. Det var trist. Måske.
Nou, kiki. Det var nok fordi vi fik 4 for 0 bosse.